Hvad så sammen? Velkommen til endnu en video på min kanal. I dag, der har vi endnu en tørringdreng med, Olle Blåbjerg. Velkommen. Tak med. Han er desværre ikke kendt, så jeg kan ikke tjekke mod nogen steder, men han er stadig dejlig, han er stadig sød, og han er stadig smuk. Så det er gutter, der skal vi ind og åbne 90 rewards. Og jeg lover jer, at det bliver fuldstændig vanvittigt. I kan godt se gutter hurtigt lige mit hold. Det er ret dårligt. Nogle af spillerne, I kan se her, Gomez og Mendy. Rim Trace. Vi skal have Militao Road to the Final, ham skal vi råd til. Og så skal vi have selvfølgelig pick Messi, som er first prioritet. Og Messi, han burde ligge her i player pick. Fordi indtil videre, som jeg ser, så i player pick har jeg fået ren skraldemand. Kom nu med nogle højere rated. Chill, Will, jeg kan ikke bruge det til noget. Vel, du laster spiller. Og vi er som nummer 9 i verden. Fint nok top 10, så vi får vel 400 kompakker, som vi kan se her. 400 kompakker, 200 kod, fuldstændig vanvittigt. Hvor meget fik du egentlig? Fordi 50k, fint. Men 200k, 400k pakker, en ultimative Champions League pakke, som er fuldstændig vanvittig, hvis man får Messi selvfølgelig. Det er selvfølgelig ikke garanteret. I har nok allerede set mange rewards, som er skrald, men det er en kling her. Jeg lover, at jeg nok skal få noget godt. Vi går ind til spillervalg. Jeg tænker indtil videre, Oliver B, der har jeg fået rent skraldmand, så du får lov til at take over på min kanal. Der findes så, skal tage os her. Jeg lader mig lidt tilbage. Okay, fint nok start faktisk. Ja, det er der. Ja, Ricardo Pereira, han er fin bak, så du fyrer bare videre, så ser vi. Skal vi få Messi? De vil alle sammen skralde, men... Jeg er Rasmus. Der er Levan, som jeg heller ikke kan bruge sådan noget. Jeg har ham allerede en gang brugt. Telles kan du måske bruge, men nemmere. Rigtigt. Telles eller Messi, men vi skal have Messi. Vi har tre tilbage. Vi kan også vi tager også en peberkørn senere. Det er ikke engang tæt på Messi. Ja, Fendi det kan jeg se, der ikke er helt det. Okay, der er to tilbage, Kom nu. Messi, han går for hvad? 2,5 mil. Og jeg har virkelig brug for Messi lige nu. Så nu tager vi the big peberkværn. Og så trykker vi på krydsknappen. Og så skal Messi ligge der. Nummer 9 i verden, hold da op. Vi siger 3, vi siger 2, vi siger 1. Messi, kom nu, en playpick med Messi. Er chancen der overhovedet sådan helt seriøst? Jeg tror det ikke. Er der en chance at få, Messi? Vi tager Herman, Så det er 5 igen useless skralde playpicks. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at få noget godt i playpicks. Det tror jeg seriøst ikke. Så ved jeg nu, gutter. Griezmann. Griezmann, ja. Men det var fordi jeg lavede den der, hvor man sender alle spillerne ind og så upgrade 6+ plus og sådan noget. Men Griezmann, som I kan se her, man kan heller ikke bruge Griezmann til noget. Hvad er han i pace? Skildpadde, 82 pace, 4 mål, 11 kampe. Det er faktisk fint nok som sub. Men gutter, som I ved, så er det altså her, man også kan tjene dejlige moneter. Der er 400 kopakker, og der skal i hvert fald bare have to walkouts, og to af dem skal gå for lidt. Og så har vi den her, hvor indtil videre jeg kan se, det er den eneste pack Messi. Men det kan være, vi er den første. Vi skal lige hurtigt se holdet, gutter. Det glemte jeg lige at vise jer. Her har vi holdet, gutter. Det er simpelthen en Lewandowski. Hvad går du for, kammerat? Okay, hvis vi får Lewandowski, så det kan redde lidt æren, hvis man ikke får Messi. Så Lewandowski, 250k cirka. Messi, den store kanon, 2,5 mil. Og det værste på at se Messi-kort, det er jo fuldstændig... Altså, det er jo vanvittigt kort. Har du prøvet Messi i år? Ja, draft med andre ting. Hans finesse, det tror jeg også, jeg har prøvet, gutter. Hans finesse, det er... Nainggolan? 300. Okay, så Nainggolan, han kan faktisk i teorien også redde æren. Men der er godt nok også mange spillere. Robinson, små 200. Fik jeg ham ikke i playbacks? Nej, det gjorde jeg ikke engang, mand. Jeg fik ham af bumsen. Hvad går han overhovedet for? Okay. 50k eller sådan noget, så det er fint nok egentlig. Men, som I kan se, så er der så rigtig, rigtig mange spillere, man kan få, som ikke går for noget. Alle dem her, de går ikke for noget som helst. Så der er sådan 4 spillere, der er okay at få. Men lad os lige prøve vores 100 kopper først. Jeg synes, du skal prøve igen, når du beder. Kom nu, gutter. Det tog lang tid om at åbne. Det må altså være godt. Den går langsomt. Ikke walkout til at starte med. Det er også fair nok. Uruguay. Nej. Okay, så indtil videre i 100 kopperne. Wijnaldum. Okay. Okay, vi går ind til 100k pak nummer 2. Husk at bede nogle gange. Bare lige bede en gang. Yes, det er walk-up. Tysk, den målmand. Nej! Seriøst. Müller, plejer han ikke at være CF? Müller, du er simpelthen så trash. Var det Reus, så havde jeg seriøst blevet glad. Jeg tror også, jeg kan gå for noget. Jeg var seriøst blevet glad, hvis det var Reus. Ej! 10k, ja, gennem det et eller andet. Det er ja, men det er fint nok. Det er fint. Jeg sagde, at vi skulle have to walkouts. Indtil vi har fået en. Så det er fint nok i. Hvis du pakker en icon, så ligger 12k fifth points ind på din bror. Så du får en icon. En walkout. Franke. Seriøst? Benzema. Nej, Benzema. Fuck, jeg troede Benzema.
Det er seriøst løgn. Frankrig, det kan være så mange gode. Det kan Kanté, det kan være Pogba, det kan være Griezmann, og så... Det kan faktisk nærmest kun være. Det kan kun være god udover Benzema. Bare gem et eller andet. Ja, sådan derop. Okay, så den der pakke, den er heller ikke godkendt. Sissoko. Går stadig for 20k. 20k, okay. Hvor mange coins har vi nu? Okay, vi har 100k pakke mere tilbage, gutter. Og det er altså, vi skal huske det her, det er altså 90-0 rewards. Og de sidste to gange, hvor vi tager 0, der har I altså givet mig trash. Så det kan simpelthen ikke passe i jer, hvis I ser med. Nu giver I mig altså noget godt, for det har jeg altså fortjent. Jeg er i top 10 i verden, 3 gange streg. Kom, det skal være, i hvert fald lige være walkout. Det er ikke walkout. Tak, I. Den Higuain? Ej, Higuain. Ham tror jeg fik sådan 5 af første dag. Han går nok op for 4 gål eller sådan noget. Jamen Higuain, hvad går du for? 8k måske. Flip Andersen, det værste, han har faktisk godt kort. 5k. Nu boys, nu er det den sidste pakke. Og helt seriøst, jeg er blevet robbed indtil videre. Det synes jeg altså, jeg er blevet robbed. Så vi har en pakke nu, hvor alt æren den kan reddes. Ved Argentins flag, så vil jeg sprinte rundt i de underhakker, jeg sidder lige nu. I hele Valby. Så vil bare sprinte hele Valby rundt. Og råbe Messi, hvis jeg får Messi, det lover jeg, og så laver jeg en video af det. Er vi klar? Vil du prøve at trykke hos? Nej, jeg skal ikke holde den faktisk. Peberkvallen, den har hjulpet til videre. Hvad kan hjælpe? Min tandbørste? Der er ikke noget, der kan hjælpe. Måske min kæmpe næse med nosepack. Er vi klar? Lav en nosepack. Argentina. Jeg kan lade penge. Tænk så meget. Fandt det big. Nej. Nej. Det er lige så fucking trash, man lader. Åh, prøv at jeg sidder med lidt tro. Mit hjerte er begyndt sådan at pumpe lidt hurtigt. Du får ikke engang nogen af de 6 bedste. Mit hjerte, det pumpede bare lidt hurtigt. For jeg tænkte, der er altid chancen. Chancen er der. Så mit hjerte pumpede. Jeg tror ikke, chancen. Men det er unødvendig pumpning af mit hjerte. Jeg tror, det er en dårlig spiller på Champions League. Boy, if you don't get... Men hvorfor kan man også få ned til 75 og 76 rated? Helt seriøst. Hvorfor kan man få dem der? Hvad går Fendi Big for? 5K? 15. Så det er faktisk en kviksel-pakke, det her. 130. Skal ikke bare kviksel? Altså, det er rent væsker. NANI! Hvad? Okay, what? Et sygt kort. Jeg havde kviksholdt ham, hvis det var, jeg ikke havde tjekket det. Er han forstår? What? Et sygt kort? Det er han ikke. Over, hvis han havde været forstår. Han har jo været vanvittig. Godt set for 70 kroner. Jamen på over afslutningen. Han er jo sindssygt. Afslutningen 85. Vanvittig ikke endelig. Hold kæft et kort, hvis han var forstår og skiller. Holy moly, jeg har brugt ham som sub. Jamen det er da godt, vi ikke kviksholdt sig. Men der er ikke nogen her, der har det godt kort af det. Vi ser bare lidt med transplisten. De her, de går ikke for noget. Dem der klokker bare. Farvel. Så hvad, når vi har solgt dem, så har vi måske 5-600k cirka. Og det vil jeg sige, gutter, vi har cirka 600k til at opgradere. Og jeg havde egentlig håbet på, at jeg ville få så mange coins, at jeg kunne købe både Militao og Road to the Final, som koster 400 cirka, 500 faktisk, koster faktisk en halv million nu. Og så kunne købe en Pogba eller et eller andet. Men jeg skal af med Sissoko. Han er altså ikke prangende. Dembélé, der havde jeg håbet, at jeg kunne få en player pick Messi herover. Det skete så heller ikke. Så vi skal lige sidde og overveje lidt, hvad man kan ændre på et hold her. Vi skal i hvert fald have Sissoko væk, fordi hver gang Sissoko har bolden, så kan jeg ikke gøre noget. Jeg kan ikke score med, jeg kan ingenting. Har han overhovedet lavet mål? Han har scoret i en video. I den første kamp. Første kamp, hvis ikke tager ud, så tager jeg den seneste video. Igen, 3 uger streg med 30-0 for trash. Det kunne være, at jeg skal prøve i næste weekend her, eller den her weekend, som vi sidder i lige nu faktisk. Prøve måske for 25 wins, bare i lige 2 eller 3 eller sådan noget, se om det er bedre. Så det kan godt være, at jeg taber nogle kampe, så har jeg i hvert fald en undskyldning, fordi de rewards, de trash. Men gutter, endnu en gang, tusind tak fordi I så med. Og husk endelig, like videoen, subscribe til kanalen, hvis I ikke har gjort det. Kom til at lade fedt. Og så ses vi i min næste video.